Jeg er direktør for Ejersav Festivalen, og vi er på pladsen nu på Amager Strandpark, hvor vi er godt i gang med dag nummer 1. Jeg hedder Martin, og jeg er projektchef ved Profox. Jeg har ansvaret for vores leverance til dette års Ejersav Festival, indeholdende 3 scener i 3 forskellige størrelser, 3 forskellige idéer, som vi afvikler på 10 Øren på Amager de næste 3 dage. I tæt samarbejde med Ejersavns produktionshold har vi brugt en del tid på at snakke sammen om, hvordan vi kunne optimere deres idéer og deres erfaringer fra de andre år. Og det synes vi har finpudset, og jeg synes især, at vi har fået et rigtig godt resultat ud af deres midtime stage, som er deres mindste scene, som er en DJ-scene. Vores leverance består af mobilscener, højtalere, lamper, skærme, forskellige effekter. Det vi kalder en totalproduktion. Så det vil sige, at kunden har én leverandør, når det kommer til teknik. Og det er, ideen med det er simpelthen at gøre det nemmere for kunderne. Ikke skal overskue for det første at skal kommunikere med forskellige leverandører, men også det der med, at de har én person, i det her tilfælde mig, som de skal henvende sig til, når de har spørgsmål til teknik, om det er noget intern teknik hos dem, eller det er nogle specielle krav for nogle kunstnere. Og det skulle gerne gøre processen for dem lettere. Jeg har til gengæld heller aldrig nogensinde fået så mange anbefalinger på en leverandør. Så vi valgte at arbejde sammen med Profox, og det har vi været super taknemmelige for. Det, der har været vigtigst for mig, det er, at jeg kan være ærlig omkring, hvad for noget jeg forstår, og hvad for noget jeg ikke forstår af det, der foregår. At jeg har kunnet sige til Martin, at jeg havde brug for, at han havde min ryg, og det har jeg følt, at han har haft hele vejen igennem. Det har været det lykkeligste udfald, der kunne blive.